Jeg står op i dag med en påkaldelse af treenigheden. Jeg tror på enheden i Gud Ånd, Gud Søn og Gud Fader, universets skaber. Jeg står op i dag forenet med Kristus gennem hans dåb, hans korsfæstelse og begravelse, hans genopstandelse og himmelfart, og hans genkomst på den yderste dag. Jeg står op i dag med himlens kraft, solens lys, månens glans, ildens skønhed, lynets glimt, vindens hastighed, havets dybde, jordens stabilitet og klippens styrke. Jeg står op i dag med Guds kraft til at støtte mig, Guds magt til at opretholde mig, Guds visdom til at lede mig, Guds øje til at våge over mig, Guds øre til at høre mig, Guds ord til at tale for mig, Guds hånd til at føre mig, Guds vej til at lægges foran mig, Guds skjold til at skjule mig, Guds hær til at beskytte mig. Må Kristus beskytte mig i dag fra fjendens fælder, fra forførende laster, fra selviskhed og egoisme, fra enhver, som ønsker mig ondt, om de er langt fra eller tæt på, om de er mange eller få. Må Kristus beskytte mig i dag fra kræft, fra virus, fra vold og fra trafikulykke, sådan at mit liv må bære frugt i overflod. Kristus foran mig, Kristus bag mig, Kristus under mig, Kristus over mig, Kristus til højre, Kristus til venstre, Kristus med mig, Kristus i mig, Kristus omkring mig, Kristus nær mig, Kristus når jeg står op om morgenen, Kristus når jeg lægger mig om aftenen, Kristus i hvert hjerte, som tænker på mig, Kristus i hver mund, som taler om mig, Kristus i hvert øje, som ser mig, Kristus i hvert øre, som hører mig. Jeg står op i dag med en påkaldelse af treenigheden. Jeg tror på enheden i Gud Ånd, Gud Søn og Gud Fader, universets skaber.